Hallo derude, og velkommen til en lille ny video, eller en lille ny serie her, jeg kalder over de 5. Og det her, det er altså den der orange et eller andet med robotter og halløjser og føjser og bøjser. Og det grunde jeg kalder over de 5, det laver jeg i måske remaps. Og så en laver jeg over de 7, og så en laver jeg over de 10. Men den der orange halløj boy show, det er den jeg spiller lige nu. Og ja, jeg over de 10, det er for, eller over de 5, det er fordi at jeg prøver at overleve til over runde 5. Og ja, det er jeg sgu ikke så god til. Jeg er fucking lort til den her map. Field report confirming arrival at site identified in our intel. No sign of the target, nor the other agents believed to be on intercept course. Dempsey drone, den er ok, men ikke ok, hvis I forstår. Det håber jeg ikke. Fan altså min. Det er jo bare min mors ringetone, det der. Hvorfor fuck er det? Kom nu. Fuck, hvor er galt med den zombie. Hold kæft. Ja, og når jeg kommer over til 5, så vil jeg bare fortsætte derfra og lave gameplay for jer. Eating days are over. Target area appears affected by nej, for jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg gør det. Det er bare noget, jeg har lyst til. Og nu kæft. Recommend all allied units set up exclusion zones Og nu kæft. Ej, pis. 500 for den der dør. Det er meget godt salgspris. Salgspris. Nej, hvor er det større. Jeg kan bare se pine på godt. Ikke gør det. Oh shit! Det er dårligt af mig, det her. Det er simpelthen for dårligt, Rasmus. Jeg prøver en gang til. Se om det vil gå videre. Ja, jeg bruger lige min mors tablet her. Hvad fuck er det? En eller anden. Og jeg har også mit fjernsyn til. Men runde 2 er fandme dårligt, Rasmus. Det kan oldemoren der gøre bedre. Jeg synes også, den er bedre svær, men hvordan kan det være så svært for dig, Rasmus? I en lille bøsse. Nu kan være standardvåben, så. Jeg håber, det vil gå bedre med et standardvåben. Og den her part der, den er altid lidt lige der. Bare så I ved det. Ja. Og ja, vi spiller igen. Ja, for det gik ikke så godt. Så ja, vi prøver det lige igen, og det koster 200. Og så får du hvornår ud af det. Så får du en meter. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det der. Men jeg skyder dem en gang, det er bare en vane, jeg har. Lægen siger, det bliver fint. Ej, det var sjovt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skyder dem 2 gange. Eller 1 gang hver. Oh shit, jeg fik et chok. Oh! Motherfucker! Bare skyde dem 1 gang. Nej, bare knife dem! Knife. The fuck? Må det die? Oh shit. Fuck, det var dårligt af mig, det der. Det der, det kan jeg gøre meget bedre. Hvis jeg gør det til mig sådan. Jeg forstår ikke, kan man ikke bare få en shovel? Altså, alene også? Fordi
Det er lidt underligt. At man ikke har den der shoppen. Nu skal jeg klare på det 2. Fuck, det kunne være epic. Slap af, G. Slap af, G. Fuck, er det galt med mig? Sidste gang. Nu skal jeg få de 5. It began long ago on the battlefields of the Great War. Skriv noget i kommentaren på, Two German hvad hun snakker om. Jeg er ikke god til engelsk. Især ikke sådan noget, hvor der bliver snakket på den der måde. Ved hvad? Nu gør vi det her. At vi spørger sammen til 1400 køber den der dør, og så køber den der shotgun derinde. Den ligger altid lige der. This brain come from the cadaver the German had in his bunker. Jeg skal lige have 1000 by 100. Det er den sidste her. Target area appears affected by an unknown contaminant. Enemy personnel. Nu er jeg død, fordi jeg kan ikke overleve uden den der shotgun. Irrational and unparalleled savagery. Kom nu, I can do this. Recommend all allied Jeg kan units. godt nå det, jeg kan godt nå det, jeg kan godt nå det. Oh my god, så. Den koster kun 750. Altså i single. Se, nu kan vi godt gøre det lidt bedre, Rasmus. Se, nu går det bedre. Ej, seriøst? Så skulle da ikke reload. Fucking maskine. Eller fucking shotgun, mand. Det var det, jeg ville sige. Så op med den der. Så dør du lige, fordi du skal også lige gå væk. Oh shit. Double point. Når I har double point for det, så og I har 2-3 zombier. Spil lidt med. Fuck it. Fuck you. Det gør jeg ikke. Jeg er ikke sammen. Har dæmpet det? No, han har heller ikke en. Shove it. Fuck det. Jeg har noget lov til her. Ja, gud, der var en CD. Fuck så med hvis zombie blood. Det er fandme ikke lækkert. Det er sgu ulækkert. Den koster også i single, det er åbenbart. Ej, er der en udgang her, det er Damn mud slowing me down. Ja, du slår på det her også. Uncovered further evidence of large-scale mechanization of German forces. Attempts to gather intel being hampered by the infected enemy. Fuck that enemy, var det det, jeg sagde? Sagde han fuck that enemy? Ja, der er aflåst der. Men vi kan jo bare gå videre der, men det er sgu lidt dyrere. Motherfucker! Motherfucker! Ah! Lad være! Lad være! Lad være! Lad være! Gå væk! Skræd! Du interesserer mig ikke! Wow! Lad være!
Lad fucking være. Lad nu være. Hvad fuck skete der lige der? Nej! Lad være. Lad nu være. Lad nu være. Synes. Lad være. Undskyld, jeg lige råber lidt. Jeg er sgu ikke så vant til at spille zombies. Ikke så meget som mange andre. Sådan der. Nu er vi good to go. Det vil køre bedre for os. Hej. Hvor var den med shotgun? Hvad? Hvad? Nu er der 2 generatorer. Der er ikke engang hernede. Nå, jeg er mystery box. Stem bare her i området. Wow! Nej! Hvorfor helvede sker det her hele tiden? Men det var slut på den her over de 5. Fordi jeg ikke er så god til RPG's. Det kan være, at jeg prøver med en af mine venner, så hedder den over de 6. Nej, stadig over de 5. Fordi mig og Adam, vi kom fra min klasse, vi kom til runde 8. Men we'll see.